til dig, der professor. Vi skal i dag snakke om dyrenes levevilkår, eller rettere sagt, grises levevilkår. Og jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvad du har at sige om det. Jamen ja, jeg vil sige tak, fordi jeg måtte komme her i dag. Det var så let. Jeg starter bare med at lægge ud her. Mm-hmm. Jeg synes, at dyr, eller rettere sagt grise, som vi skal snakke om i dag, de burde leve, som deres rigtige levemåde er bygget til. Ja. Altså de skal have stort udendørs areal at leve på, Mm-hmm. i stedet for en lille stald, hvor de sidder så tæt. Ja. Og så synes jeg også, at deres mad, det ligger simpelthen i for lang tid. Det har du ret i. Det synes jeg også. Eller rettere sagt, det bliver blandet med alt muligt. De går i deres egen afføring og alt muligt. Det er simpelthen for klamt. Så jeg synes, at når man lever ude på stort udendørs areal, så landmanden han kan grave mad ned i jorden. Så grise ligesom kan gå ligesom de rigtige ved og bruge deres snuder eller tryner til at finde en mad, som de skal spise. Men lige meget om hvor stort et areal de har, så er de jo stadig fanget eller låst inde. Ja, men ikke på samme måde kan du se. De får ligesom en større frihed og større ansvar selv, hvis man kan sige det så. Jamen ja, jeg kan godt se, hvor du er hen med det, men det bliver dyrt for landmanden at få sådan et stort areal. Ja, men det kan jeg godt se. Men så må priserne på varen sættes højere op, så at man ligesom kan få indtjent det underskud der igen. Ja. Men altså, de bliver jo alligevel at spise på et tidspunkt, så ja. Jamen, jeg spiser også selv gris, og jeg kan godt lide bacon rigtig meget. Mhm, det kan jeg også. Det er jo nærmest min medicin, hvis man kan sige det Ja. Ja. Men jeg kan bedre lide at spise en gris, hvor jeg ved, at den har levet ordentligt, end jeg spiser en gris, som jeg ved har fået slag i røven. Den ganske store sådan, så det er hellere en gang give 10 kroner mere, hvis der er eller mere, for at spise et stykke grisekød med god samvittighed. Men hvis du tænker på den økonomi, som landmænd har, så har de jo ikke råd til at købe til areal. Nej, men så må staten jo sætte pris ned for de landmænd, som gerne vil begynde at producere økologisk. Men det giver jo bare et kæmpe tab i statskassen. Jamen så er det, jeg prøver at sige før, med at priserne nu bliver sat op, så at man kan få indtjent det. Ja, men... Hvordan synes du så, dyrene lever i dag, siden du så? Det synes jeg simpelthen er for skidt. De lever i fangenskab. Og hvad har dyrene har jo ikke selv bestemt, at de skal ind og leve i fangenskab. Det har de. Så det er jo så det samme, vi kan vente om at sige. Hvorfor lever mennesker i fangenskab? Det gør de, når de har gjort noget dumt. Ja. En forbrydelse. Ja. Hvad har gris gjort af dumme ting? De har ikke gjort noget. Præcis. Så derfor tænker jeg, at det er en uretfærdig behandling, som gris de gennemgår igennem deres liv. Det synes jeg også. Så, men jeg ved jo godt, at grise bare ikke kan løbe flyet rundt ned i byen og sådan noget, så derfor er de nødt til at, ligesom, at have et areal med hegn, altså leve i fangenskab, men så er man nødt til at gøre det på bedst mulig vis. Det giver det ret i, men hvad er dit budskab til seerne, og hvad er dit budskab med der? At flere landmænd burde begynde at producere økologisk og ligesom sætte fokus på dyrenes levevilkår, og i stedet for at sætte dem i fangenskab, hvor de ligesom kun har 1 kvadratmeter at leve på, og ligger og sover i deres egen afføring. Det synes jeg ikke er okay. Så. Men hvordan vil du få det budskab ud? Jeg vil indføre nogle kampagner, og ligesom på den måde udbringe et budskab, men også ligesom måske Facebook eller diverse sociale medier, og ligesom lave min egen hjemmeside, starte op der, eller lave opslag eller sådan noget, hvor jeg ligesom viser og min mening om det her. Så jeg synes, det lyder godt med champagne. Og nu er det tilbage til jeg i studiet, og til nyhederne, Jens. Ja.